I dag der sidder vi altså foran computeren, fordi Oscar og jeg, vi har altså kommet forbi en hjemmeside, som vi er nødt til at tjekke ud. Det er en af de der hjemmesider, du går forbi og tænker, enten får jeg det, jeg bestiller nu, eller så får jeg det ikke. Eller så glemmer du det, at du har bestilt det. Ja, fordi det går så lang tid. Det er en hjemmeside, der minder rigtig, rigtig meget om Wish. Jeg tror, det er en ny version af Wish, og den hedder altså Temu. Vi anbefaler ikke, at nogen køber inden for den her hjemmeside af. Temu, det er sådan en hjemmeside, hvor du kan købe alt. Altså sådan, du kan bestille legemord derinde, hvis du har lyst. Du bestiller en julemand. Du kan bestille en jule. Du kan bestille julemanden, lige præcis. Og så har vi altså nogle små udfordringer her, som vi skal vælge ting ud efter. Det bliver lidt som en Wish-video, men find ud af, om det er luksus, eller om det ikke er luksus, ikke? Og det i sig selv er jo ret luksus. Så skriver vi bare her. Temu med O. Ja, lige præcis. Det var det, du mente. Og prøv lige at se her. 90% rabat. Hvad så? 90%? Ja, hvad sker der også lige for det? Det kan kun være skam. Hvis man ser en hjemmeside, hvor der er 90% rabat. 3 kroner. 2,5 kroner for de der sko. Det er forårs tilbud her. Der er 96% rabat på et telt. Du kan få en hund for 2,5 kroner. Okay, jamen lad os trække en seddel fra skålen her og se, hvad vi skal vælge ud efter til at starte med. Ja. Vælg med bind for øjnene. Og der er faktisk noget bestseller her, som jeg tænker, at vi kan tage ud fra. Så skal du have bind for øjnene, og så skal du vælge noget med bind for øjnene. Så rul bare ned, vælger et eller andet. Er vi klar? Nu skal jeg vælge noget f***ing godt. Jeg vil ikke vælge et eller andet lort. Du skal vælge noget sindssygt nu. Jeg ruller lidt. Kommer jeg ned til noget, der er lækkert, eller hvad? Det gør du. Og der. Stopper der. Jeg ved ikke, hvor musen er, men jeg vil gerne have den her. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Nu klikker vi på den. 70 kroner. Hvad fanden er det? Okay. Så kan man lige vaske sine vindruer her. Ej, og den er fed, så man også lige vaske hår og sådan noget der. Hvornår vil man nogensinde bruge? Okay, den kan f***ing alting, den der. Vi skal bare have en stykke til dem. Indkøbskurven. Ja tak, let's go. Køb noget, en voksen ville blive glad for. Hvad vil en voksen blive glad for? De vil blive glad for en ordentlig gulerodsskræller. Jamen, det er sindssygt irriterende. Der findes rigtig mange dårlige gulerodsskræller derude. Okay, så hvis vi nu skulle gå efter ud, hvad en voksen ville blive glad for, så bliver jeg faktisk tage udgangspunkt i min far. Hvad ville far blive glad for? Super stærk whisky. Eller en albani. En kold albani ville han altid blive glad for. Hvad er det her? Hvad er det for noget lort, det her? Varm og hyggeligt. Hvorfor er der så meget af det? Jeg har aldrig klikket mig ind på sådan noget der. Hvad med sådan en her? Det er sådan en næserenser. Den er også til ørerne. Så lige kører den med næsen, så kører den i øret bagefter. For en 14 kroner. Den skal vi have på. Den her, den er genial. Kan man bruge den om i Vel noget, mor vil blive glad for. Så skal vi købe noget til mor nu. Hun vil blive glad for alt, jo. Ja. Det er jo ligegyldigt, hvad det er. Det er en kop kaffe. Hun vil basically blive glad for alt, jo. Der er meget lort herinde. Der er godt nok mange ting, og det er også mange af de samme ting, der kommer op. Det vil mor blive glad for. Ja, det er også lidt ulækkert, hva'? Hvorfor vil man nogensinde købe noget så dumt som det der? Hvis vi køber det nu, så er det jo kun fordi det er til den her video. Øj, altså, hvad er det for noget? Så kan man lige lege, at man børster tænder i lort. Åh, det er sådan en Spider-Man skyder. Okay, no way. Den vil så prøve. Men vi er nødt til at have den jo. Vi er nødt til at have den her. Ja. Find en orange ting. Okay, køb noget, der er orange. Der er jo søgefelt her. Så skriver vi. Orange. Ej, er det sådan, man tager til det? Den der vil mor da blive glad for. Den vil mor blive rigtig glad for. Hun spiser sindssygt mange appelsiner jo. Man kan købe et appelsintræ henne. Den her. Hvad er det? En appelsinhat. En frugt-appelsin-formet hat. Ej, hvor er den sej. Vi køber en hat. Vi køber en appelsin-formet hat. En appelsin-formet hat, den er fed. Åh, der er jordbærhatten. Vælg noget til den anden, uden han har set det. Så nu skal du vælge noget til mig, bror. Okay, så vælg for endene. Du skal vælge noget godt, jo. Ja. Ikke alt muligt. Du skal vælge noget ordentligt. Jeg vælger noget rigtig godt. Et eller andet fedt, bro. Et eller andet fedt. Okay, what? Det tog mig ikke særlig lang tid at finde noget, der var rigtig fedt. Den er fed, den her. Hvad sker der for det? Det er perfekt. Det er fuldstændig perfekt. Sådan. Nu skal jeg vælge noget til dig. Vi skal lade være at købe nogle våben den her gang. Ingen våben den her gang. Ingen våben jeg håber ikke, at du har købt nogle våben her. Det kom vi jo til sidst. Lige så har jeg altså brugt våbenloven. Det er din skyld, jo. Oscar har kommet til at købe et våben eller et eller andet. Så nu har jeg fået en anden e-boks om, jeg har brugt noget lov inden for noget våben eller sådan noget. Så jeg får en anden kæmpe bøde eller en betinget dom eller et eller andet. Men altså, det må vi tage til den tid. Find noget Kina. Jeg har fået noget til at være det. Ja, det her det er ikke til Oscar. Jeg køber lige noget her. Vi er nødt til at have. Den er sådan. Ja, nu finder vi noget til os i. Jeg har fundet noget her. Ej! Ej! Ej, jeg har lyst til at se det. Ja. Sted. Jeg har lyst til at se det. Ej, hvor nøjeren. Jeg får det først at se, når vi får pakkerne, mand. Sådan der. Nu har vi fundet noget til hinanden. Oh my god, mand. Et random ord, og så skal vi prøve at finde det. Og købe det. Tilfældigt ord på dansk. 3, 2, 1, nu. En arm. Arm. Der er noget til armene. Åh ja, der er noget til armene. Ja.
Vi har fundet noget til armen. Vi har fundet noget, der er sådan cirka til armen. Den her den kan godt blive rundt med armen, og den er også nyttig. Den skal bare to af. Det der. I engelsk home play. Vælg noget med dit forbogstav. Jeg skal vælge noget med O. Vi har kigget hjemmesiden igennem, og jeg kan ikke finde noget med O. Nu går vi altså ind og vælger et random ord, og det ord hjemmesiden vælger først, det er altså det forbogstav, jeg skal vælge en ting ud fra. Hej! Okay, så vi skal altså finde noget, der starter med H. Den et hamster. Hamster meme. Vil du købe et hamster? Der går ikke lang tid før den er. Den er der. Nej, det er ikke helt den. Okay, ved du hvad, vi skal bare have den her. Den er f***. Den koster kun 18 kroner. Køb noget, du ikke vil have. Det bliver satan med nemt. Der er fandme meget, man ikke vil have. Altså, hvor den klam, den der nugget. Er det en kyllingenugget? Hvem vil, nøglering? Hvem vil nogensinde have den i sine nøgler? Der er forskellige slags nøgler. Altså, den vil jeg i hvert fald ikke have. Så den skal jeg jo så købe. Det er det dummeste 14 kroner, du skal bruge. Ej, det er løgn. Det er løgn. Vi har været i Thailand. Du kan også få en nøglering, der har en profrit. Okay, der er kun 5 tilbage af dem. Hvad? De er populære. Det er de. Folk har købt dem. Køb noget, et barn vil blive glad for. Godt nok. Noget børn er helt vilde med. Så et slik. Jeg tror ikke, at du køber madvarer derinde på. Og jeg har 50 mini... Ej, de lyser op om natten. De er faktisk rimelig fede. Ej, hvor er de seje. Du får 50 stykker af dem, mand. Men vi skal lige have det ordentligt også. Du skal vælge noget til et barn. Noget barn vil blive glad for. Nej. Det skal være. Det koster 14 kroner. Det skal være. Tror du, et barn vil blive glad for den der? Ja, et barn vil elske den her. Det er perfekt. Ej, hvor er jeg glad. Ej, hvor er jeg glad for den. Find noget fremtidsagtigt. Du skal finde et eller andet, hvor man sidder og tænker, det der. Okay, griner nok. Fremtid. Kan man søge på det, og så sker der noget. Okay, ja, ja. Det er space. Briller. Det er sgu meget sjovt. Vi prøver de her sådan nogle lysende briller der. Jeg håber ikke, man bliver blind af at have dem på. Det er mere det. Det går vi ikke ud fra, man gør. Nej. Ved du hvad, dem tager vi. Vi skal have dem her. Futuristic-agtigt. Ring til en ven og få ham til at vælge. Og jeg har en perfekt person, vi skal ringe til. Yes. Vi sidder på en hjemmeside, der hedder Temu. Jeg har fået en opgave, at jeg skulle ringe til en ven, og så få personen til at vælge en ting fra Temu. Hvad tænker du, vi skal have, Jens? Ved du hvad, Jens, vi finder en Messi-trøje, og så sender vi den til dig. Okay, man kan da faktisk godt få en Messi-trøje herinde jo. Skal vi så have Argentina, eller skal vi have, hvad skal vi have på den? Skal han ikke bare have sådan en her, Jens? Jo, Jens, jeg skal næsten bare have sådan en pomfrit-trøje der. Den er sindssygt god, den der. Jeg tror faktisk, at man klæder ham. Jens, du får ikke Messi, du får pomfritter. Nej. Koster den 67 kroner. Sådan, lad os bare få det købt. Så kommer det forhåbentlig hjem meget snart. Sådan der, så fik vi altså købt 17 ting fra Temu, og vi håber altså, at kommer hjem meget, meget snart, så I kan få lov til at se os. Unpack det. Vi håber, I glæder jer sindssygt meget til part 2. Det gør vi i hvert fald. Så følg med på kanalen og vær med til at unboxe sammen med os, når vi får alle de her skøre ting sendt hjem til os. Og i hvert fald, hvis du kunne lide den video her, kan du smide et like og subscribe, hvis du ikke gør det nu. Og se det smart i næste video. Vi ses.